Hej og velkommen til Ashcraft. I dag spiller vi GGPP episode 2 sammen med ham her. Center can drop et eller andet. Shine. Okay. Han er lydløs. Den er mega endelig. Jeg på wooden place. Den der placement plate, den der man kan så spawn en dør, og så når du trykker på den, så åbner døren. Dem har jeg fået, og man kan ikke engang få den. Jeg kunne bare, men jeg har tænkt mig at sige det til ejeren. Altså, hvem snakker? Eller... Ja, jeg er i gang med at dræbe nogen. Eller jeg prøver at dræbe nogen. Og GGPP er blevet resettet. Nå, det var dig, og jeg var lige ved at slå dig. Jeg skal til spawn. Med det samme. Fuck, der er med diamond armor, der flygter fra en med jernarmor. Fuck, ham med jernarmor, han flygter. Nej, det var omvendt. Det var omvendt. Og det kan godt være, at vi går ind på en anden server. Men det... Ej, ja, det gør jeg i hvert fald ikke. Eller, jeg kan godt i hvert fald finde på at gå ud. Så rød du også ud af samtalen. Nej, jeg sagde ikke gå ud af samtalen, men gå ud af serveren. Jamen, jeg siger, at så rød du ud af samtalen. For det giver ingen mening at Skype med en, som ikke engang spiller det samme. Hvad? Det giver ikke mening at Skype med nogen, som ikke engang spiller det samme. Med din video. Det er ikke så klogt. Vi kan da prøve. Nej. Ja, jeg bliver bare inde på støtten. Fuck, han har en hjelm, som jeg lige mangler, så er jeg fuldt på. Nej, fuck det der! Ja, jeg kan bare få nogle diamond armor, hvor det, så får jeg lidt. Plejer du egentlig tit at våge? Jeg synes, det er klogt at våge. Ja, men skal vi mødes et sted? Altså, skal man bare skulle vote? Her i samtalen tror jeg, der kommer drop. Rundt her klokken 8, som det snart er. Der er der drop party. Jeg tror, det er derfor, der er så mange inde. Og jeg hader, når der er mange inde, så lægger jeg lidt. Owneren er inde. Hvad er han? Er Jarle Game inde? Ja. Ja. Jeg skriver lige ejer, for det hjælper tit. Men skal vi mødes et sted? Hvad? Skal vi mødes et sted henne? Jeg prøver lige at prøve at lige få Jarle Game til at lige sådan jeg lige kan give ham, hvor jeg har de der, og så kan det være, jeg kan få lidt. Altså jeg skriver bare, jeg skriver ejer i Jarle Game. Jeg nakker en, som der står stille. Den er nogen, der vil pay mig 30 kroner. Det var egentlig meningen, der skulle være drop party i går, men der var problemer. Der var pisse tit lag derinde, og der var mega mange, der skrev lag. Au, pas på bag dig. Jeg er nemlig bag dig. Hallo, jeg sender en link tilbage. Er der ikke inde chestes? Jo. Ude i banen. Hvorhenne? What the hell? Au, det der er ikke lagt mærke til min HP. Men jeg kunne se, jeg synes næsten altid i spawn, der lægger jeg. Og så når jeg
Men det er så også fint nok, at det der. Plus klasseserveren, som jeg snakker om i min allerførste video, kommer måske op her i aften. Og så skal der nok blive optaget en ekstra video. Altså, måske kommer vi til at lave et par stykker af de her. Jeg laver i hvert fald videoer her, det er det episode 2. Der er ikke optaget så mange, men er der optaget en, ellers så det kan jeg ikke. Er det ikke? Altså, er det ikke den første, du har optaget med? Altså. Dig? Ja. Nej, 3 andre har jeg optaget med før. Ja, okay. Men den ene, han er bare aldrig, han er hele tiden online. Og så når jeg ringer ham op, så har jeg lavet GGPP episode 2, episode 1, hver gang jeg ringer ham op på Skype, han tager den, og så siger han, at han ikke kan snakke. Dude, det Dyt Gaming.dk. Det er noget Dyt Gaming.dk. Altså, vi skal ikke lave andet end at bare spille og jeg det er da ikke lige Diamond. Fuck alle med Diamond armor. Det kan de gå efter mig. Nej, jeg fik fandme ikke en Diamond armor. Au. Au. Jeg gik lige nu. Jeg kunne bare stå og slå på dem. De gik ikke på mig. Og så var der en, der lige slog mig. Og så stod jeg. Ja, jeg bare håbede på, at jeg lige kunne få lidt Diamond armor. Og så bare komme op i spawn med det. Det værste, den gamle der var der en, vi hjalp hinanden med 3 ben med fuld enchanted, mega godt armor. Bagefter vi har optaget, og så fik jeg det, og lå det i endhome. Men jeg tror man havde sit endhome for evigt. Så der hvor jeg kom ind 2 dage efter, så mit end. Jeg var bare, hvor er det? Pisse døde. Altså, vi kommer måske til at lave et par flere videoer sammen. Fuck. Det er ikke det der. Så hurtigt kan man sgu ikke nakke en. Og jeg så lidt. Var han diamond, eller var han almindelig? Det var bare en med hjernearmor. Ja, så er det almindelig. Det kan godt være, du kalder det for almindelig. Jeg ved ikke, hvordan man gør, når der er drop party. Jamen, så skal man bare gå rundt og tage ting og sådan noget. Fuck. Nu har han fået enchanted hans. Altså, min mor vil ikke rigtigt. Wow, jeg tror, der er guldregn. Hvad det ikke bliver lavet endnu. Okay. Egentlig, hvor mange penge har du? Jeg har ikke rigtig spillet herinde, siden det bliver resetet. Hvad? Jeg har 0 på, når jeg ikke rigtig har spillet herinde, siden det bliver resetet. Så... Altså, synes du, jeg skal købe diamond armor allerede nu? Altså, hvis du har råd, ja. Ja, Okay, så køber jeg det. Det plejer jeg altid. Og så få det enchanted og sådan noget. Ja, så kan jeg bare få det enchanted. På et eller andet tidspunkt. Der er så mange, der står her. Men... Når det er her, der bliver drop.
Hvad? Jeg ved, hvor der bliver drop. Hvor? Hvor? Hvorhen? Der er en kæmpe bunke, der bare står et sted. Altså, kan ingen dræbe en der? Der er ingen, der kan dræbe en. Jamen, Og så... Hvad? Hvor er det henne? Ved du det? Det er i spogen. Der står der en kæmpe bunke og hopper. Nå ja. Er det der? Ja. Altså mennesker. Ja, der er masser af mennesker. Vi skal være klar. Shit, heller fuldt jeg kigge, hvor mange der er inde. Ja, jeg ved det. Der skulle over 100 her. Og meget mere. Jeg tror, der er over 200. Skulle du få den sindssygt? Det kan der ikke, Brunner, der kan højst være 100 inde på serveren. Altså, det her er min anden video, som jeg har været med i. Der er en af mine venner, der har jeg været med i en video, men der vidste jeg ikke, han Men denne her gang ved du godt, at der bliver optaget. Og Jarle Game, han skal til at tage tingene frem. Jamen, der er også 4 minutter til drop party begynder. Jeg synes, det er dumt. De hopper, så hvis de er i luften, imens tingene er der, så synes jeg ikke, man får en skid. Jeg synes, det er bedst at bare stå stille, og så bare sige, please! Okay, jeg står stille næsten lige over Jarle Game. Det er der mennesker! Så står du lige ved siden af mig, Brunner. Jeg står nærmest lige ved siden af Jarle. Ved siden af? Ved siden af? De bliver kastet. Noget. Jamen, jeg fik det ikke. Det ligner, de begynder at kaste. Men der er en der... anden træeren. Jeg skriver 3 minutter. Er det 3 minutter? Ja, det starter klokken 8. Det bliver fucking fedt. Ej, heller skal vi gå ned og nakke nogen. Nu når der er... Jeg er klar til drop party om 3 minutter. Jeg går lige ned og ser, om jeg kan nakke nogen. Men... Hallo, der var bare masser, der står i PP. Eller der er kun 2 diamond guys, der står i PP. Okay, hallo, jeg tager ingenting på mig. Hvor kender du egentlig GGPP fra? En af mine venner. Jeg kender den, når jeg følger en YouTube, som har Anders Player, som siger. Ja, men det er også på grund af, at vi havde drop party en dag. Har du været til drop party før? Ja. Og det var med ham. Og så Rasmus. Hey, ham der er Peter 1, 2, 3, 4, 8. Nej, 1, 2, 5, 4, 8. Han var også til drop party i går inde på Wireway PP. Det bliver bare ikke optaget. Ja, vi optog ikke der. Det. Nej. Jeg optog. Kom nu, drop det fucking skide. Der er så... Okay, 2 minutter. Altså det jeg håber jeg får. Det er bare, jeg håber at jeg får noget enchanted diamond armor. Og nogle gode ting. Ja, og super golden apples, håber jeg. Kom så. Svær kunne også være dejligt nok. Men helst armor. Måske kan jeg nakke en diamond guy, nej. 1 minut til drop. En der gider at give mig et kit. Hallo, fuck, de er sindssyge. Hallo, pulle jeg går ud fra det der, og så der hvor man spawner når man dør, så pulle jeg komme herhen. Nej, der er 1 minut tilbage. Fuck! Jeg står derinde. Jo, jeg håber jeg bare får en ting, jeg er ligeglad. Bare jeg får noget.
skriver du. Please, jeg får nogle ting. Og jeg fik diamond armor. Hvad? Jeg fik noget diamond armor. Ja, jeg fik en diamond helmet. Og jeg fik bukser. Fuld enchant. Var det det eneste? Jamen, der er stadigvæk drop. Ja, jeg fik en enchanted chestplate. Kom så, Yalla Game. Ja, jeg fik en mere. Enchanted chestplate. Jeg kunne få enchanted bukser med projections 4 armor. Der var lige golden apple. Fucking drop. Det er fucking fedt. Altså, så var her, please. Ja, bare. Jeg har kun fået sådan noget diamond armor. Jeg har kun fået projections 4 armor. Jeg har kun fået fire protection 3 armor. En der er hero, han skriver drop noget. Sko! Nej, please, der var en, der tog nogle sko. Hallo? Healing potion. Ja, jeg fik... jeg får mere armor. Fire projections 3 og projections 4. Der er bare noget, jeg hader, når man kommer ind på en server, når bare alle har bare diamond armor. Fuld diamond armor, men har bare kun jernarmor. Så man bare, nej. Jeg håber bare, jeg får nogle sko nu. Har du et par ekstra sko? Nej, plus hvis jeg havde skrevet, jeg ikke at give det. Han har et sword. Ham der flyver. Ja. Ham der lilla blå skin. Den skal også give mig gaps. Altså give enchanted golden apples. Giv mig gaps. Det kender jeg ikke. Jeg har en god idé. Hvad? Man kan kigge nedad. Og så... Au! Jeg kommer til at slå mig selv. Ja, der er diamond chestplate. Ja, jeg fik en diamond chestplate. Really? Fuck, det der drop, det er faktisk lidt lort. Hvorfor? Jamen, man får næsten ikke nogen ting, der var fucking mange. Mega irriterende. Jeg synes med det er et godt drop. Hvordan i går der spillede jeg inde på en server. Der bliver man bare overfyldt ens chest. Ender chest var propfyldt med diamond armor. Og man er bare mega overpowered. Ja, jeg har fået 3 ting. Jeg har fået 5 ting. Der er en, der skriver OMG, som står for oh my god. Der er mange inde. Potion. Jeg får næsten ikke noget. Okay, jeg er lige inde i Yalla Game. Jeg tog en potion. Fik du en potion? Nej, men jeg var mega tæt på, og så var der en anden, der tog den. Jeg skal snakke med dig om noget.
PvP, den er faktisk ret sindssyg. Drop. Gaps. Det har de allerede gjort, men bare ikke fortryllet. Nej, jeg så lige noget. Hvorfor kan Men man... man stopper her og tænker, please, please. Jeg tænker bare, please, må jeg ikke gerne få en potion? Jeg skrev lige, at job færdigt. Men altså, jeg kan ikke få noget. Det er svært at bruge nu. Jeg bliver mega sulten af at stå her. Ja, jeg kan ikke løbe mere. Når jeg har næste 2, kan jeg ikke løbe mere. Jeg kan ikke løbe mere. Ja, jeg fik mere armor. Ja, jeg fik også en hjelm. Jeg vil gerne have en bue. Hvis du ser min video, så kan du se alle de her ting, jeg har fået. Jeg tror faktisk snart min den danske Prisons video er ude. Episode 2, hvor jeg får lavet en shop. Derfor har jeg valgt at gå her en ting. Jeg skulle i hvert fald til drop party. Jeg overlevede ikke uden at være til drop party. Så jeg glæder mig til min fætter, han lige pludselig kommer hen. Ja, de siger, at vi venter kun på chesten. Det hvor han smadrer kisten, og så rører der alle mulige ting ned. Jamen jeg får ikke nogen ting, jeg har kun fået 5 ting indtil videre. Jeg har også kun fået 5. Men jeg synes det er dejligt, at jeg ikke bliver overproppet. Jamen hallo, jeg har kun fået sko, hjelm og chestplate. Jeg forstår ikke, der er mega mange, de beholder bare deres guld. De vælger ikke at sælge det. Jeg synes man skal sælge det. Har du egentlig... Jeg tror, drop er færdig. Nej. Hvor lang tid tager det overhovedet? Brugen der er også en kiste, der skal tage, så der er mega mange, der player, om han ikke godt kan smadre kisten. Jamen, de er jo væk fra kisten. Fuck, det her er faktisk mega irriterende. Jeg får ikke en skid. Snart skal vi miste liv. Jeg er glad. Jeg synes, det er et godt drop. Jeg drop er altså ikke slut. Nej, men mand. 2000 flad GG. Hvad var det? Er det nu kun i den her cirkel, det kommer? Drop er party er slut. Pis. Drop party er slut. Allerede. Der har været drop party i 9 minutter. Men hvor lang tid er vi nået med vores video egentlig? Holder du øje med tiden? Ja, der er 1 minut tilbage. Ja, okay. Så har vi vel lidt tid tilbage. Men jeg plejer ikke at være så glad for at bruge mine ting nu. Men skal rådet nok nu?
Uden at bruge armordet. Kun er det lidt dumt at bruge armordet allerede nu. Det er lidt dumt. Fuck, jeg dør. Jeg mener, jeg dør. Nå, men... Jeg overlevede. Vi skal stoppe videoen nu. Ja. Det kan være dejligt, hvis I gør like og subscribe og lægge en kommentar, så vi bliver rigtig glade. Farvel.